Hej YouTube, jeg vil gerne lige vise jer noget om den her iPod. Ja, vi kan starte med, jeg viser jer bare sådan nogle små ting. Det ser sådan lidt sødt ud. Ja, og så er der FaceTime og beskeder og mails. Så er der indstillinger. Sædvanligt Bluetooth. Ja, sprød. Det er sådan, den ser ud. Jeg har lige fået den her i julegave 2014. Den er rigtig flot. Og så er der 16 GB. Og ja, jeg optager fra min iPad. Ja, det er rigtig godt. Og så er der også nettet. Det er også okay. Der kan man bare gøre alt muligt. Ja. Så kan man gå på nettet. Det er også et rigtig godt kamera. Den er rigtig godt. Så kan den også tage Pandora, hvor den tager sådan et langt billede. Og så jeg ved ikke, hvordan de får det. Jo. Det var nogen, der var født for kan man så se. Ja. Og så er der også vejr. Ja, det er den der svinepest, den hedder. Og man kan se, hvad der kommer her i løbet af dagen og natten. Det er faktisk skært kød. Så er der også det her. Det er så ikke der, hvor vi er på. Men ja. App Store. Man kan hente musik iTunes Store. Nej, lige nu. Så kan man også gøre det her. Er der nogen, der har forbindelse med grisen? Ja. Altså landmændene også med støv og sådan noget. Så kan man lys. Det er også rigtig godt lyd. Så kan man også bare klikke lommeregner. Og det kan bygges i det er også rigtig godt. Men det er jo, hvis det nu tager ind i Brugsen, så kan man også bare gøre sådan her. Og så sige. Ja. Så er der ur og kalender, fotos. Ja. Nå, men jeg håber, det I har set. I kan bare skrive til mig, om jeg skal lave en ny, om hvordan det skal være. Jeg kan også rigtig godt lide at lave dem. Ja. Nå, vi ses.